Og velkommen til en ny vlog her på min YouTube-kanal. Jeg er altså lidt hurtig med den, fordi at jeg er lige ved at pakke, fordi vi skal jo en tur til Sverige, mig og min familie endnu. Så jeg er lige ved at pakke min kamertaske sådan, så jeg tænker bare, vi ses ude i bilen. Så velkommen til den her vlog. Ja, vi er kommet ud i bilen, og nu er vi på vej til færgen. Så hvor vi så skal sejle med færgen hen til Sverige, det tager sådan 4 timer eller sådan noget. Og så får vi morgenmad på færgen, eller vi har nogle rundstykker, vi skal have til morgenmad og sådan noget. Så nu kører vi ned til færgen, så vi ses ned ved færgen. Hallo. Og det er fordi, det er jo ikke lige meget. Så er vi kommet ombord på færgen. Hvis jeg venter lige her på, at vi kan komme ind med elevatoren. Hvis lige er nogle ting med, og vi kan ikke være alle sammen via elevatoren, så nu venter vi lige på det. På færgen, og så her skal vi sidde i de næste 4 timer, og det er her, så sidder jeg det. Og så skal vi bare lige sidde her, og så bruge de 4 timer der, og så ja, det er det, vi skal ind. Så har vi lige kommet lidt omkring for at se lidt her på færgen og sådan noget. Der er sådan lidt gaming her med en spil, og lidt af hver sådan nogle enarmede typer, tror jeg, de hedder. Og så det skal nok blive. Og så er der nogle biler og sådan lidt forskellige, man kan spille på. Også lige her, og så er der også lidt forskellige, man kan. Så det er nu hyggeligt nok at være ombord på den færge her med de her ting der. Så ja, nu går vi bare lidt omkring og kigger. Så har vi været lidt rundt på færgen, og sådan, der var en lille kiosk, der var et gamerrum med spilmaskiner og sådan noget. Og en kiosk og sådan, der fik jeg ikke lige ind, fordi der synes jeg ikke rigtigt, der var noget, som der var spændende. Men nu er vi i hvert fald kommet tilbage til vores pladser, og så ved jeg ikke, om vi skal nok ud på dækket her lidt senere eller sådan noget, så ja, det skal nok blive fedt. Så er vi kommet ud på dækket, og jeg filmer lige på min telefon nu, fordi jeg har ikke fået mit kamera med ud, så hvis lyden den er lidt træl, så er det derfor, men I kan lige se ud over vandet, så er det skum her, og så er der vand lidt herude, her, og det bliver værre, så det er bare fint nok at prøve at være herude. Så har vi været ude på dæk en tur og sådan noget, og beklager, at lyden den ikke har været særlig god. Jeg har brugt min telefon, fordi jeg ikke har fået det her kamera med, så ja, beklager jeg. Men nu er jeg kommet tilbage til min plads og sådan noget, og vi er kommet ind i Sverige, eller hvad? Jo, vi er kommet sådan, nu kan man i hvert fald se noget land derhen og sådan, så det er sådan, så det sejler stort. Nu skal vi stadig sejle lidt længere tid, og så er vi kommet derhen. Så er vi kommet fra færgen, og nu er vi kommet til Sverige. Og det er noget vand her, hvis I kan se det og sådan noget. Så nu skal vi bare lige køre i et par timer for at finde vores sommerhus og sådan noget. Så det er, jeg tænker bare, at vi ses, når vi kommer frem. Så er vi ankommet til vores sommerhus på Sverige, og det er sådan lige et rødt, og det er faktisk ret stort, så det er nu rigtig fedt. Nu skal vi lige have noget at spise, og så skal vi nok ud og altså se lidt rundt omkring og sådan noget. Og så kan I se, hvor stort det er her. Det er relativt stort, så ja, det skal nok blive sjovt, blive fedt. Så nu skal vi lige spise, og så vender jeg tilbage. Har vi fået spist noget mad, noget eller noget frokost og sådan noget, og jeg fik noget franskbrød med makrel på, og så en chokoladekiks til dessert og sådan noget,
Og det der med, at jeg sagde i det andet klip, hvor at vi skulle ud og se rundt omkring, det skal vi altså ikke, fordi der, lige da vi skulle til at ud og sådan noget, der begyndte at tordne, og så begyndte at regne og sådan noget. Så vi bliver lige herinde lidt eller sådan noget. Så. Men hvis I kan se ud af vinduet her, så kan I måske se lidt af... så kan I se lidt af... nogle af husene og sådan noget. Så ja, det er fint nok. Sådan, nu, jeg har lige været ved at redigere lidt af bloggen og sådan noget. Så ja, nu skal vi nok bare lige være her og hygge lidt. Så er det lidt tid siden, at jeg har opdateret bloggen. Der er ikke sket så meget andet, end vi bare er kommet her og så lige har pakket lidt ud og så slappet lidt af og få lidt at spise og sådan noget. Og så her lige nu, så sidder jeg inde på mit værelse, hvor jeg skal sove og sådan noget. Så, hvor vi skal sove og sådan noget, og hvor vores ting er og sådan noget. Min kameratest, den er lige der, det er den røde. Og så, ja, sådan her ser værelset simpelthen ud. Der er faktisk et badeværelse, okay, stort badeværelse. Og så en seng her, og en seng derover, og en seng der. Så der er faktisk tre senge. Og det er et badeværelse med et stort badekar eller sådan noget. Så også lige sengebord, det er jeg faktisk rigtig glad for, at der er. Så kan mit kamera stå der og sådan noget der. Og ja, men det... Vi har ikke fået lavet så meget i dag, andet end at vi har rejst hertil, rejset til Sverige. Men i morgen så skal vi lidt ud og så prøve at bade i en sø og købe lidt ind og sådan noget. Så det kan være, at vloggen i morgen bliver lidt mere spændende end den her. For i dag har vi jo bare rejst rundt. Rejst fra Frederikshavn til Sverige. Vi skulle op ind i tiden i morgen, så skulle vi faktisk afsted, så vi skulle... Og så, ja, så fik vi morgenmad på færgen, det var rundstykker og sådan, så... Og så skulle vi bare... Og så når vi kom her til vores... Fra færgen og sådan, så skulle vi køre i 3,5 timer eller sådan noget, for at komme hen til vores sommerhus, og så... Og så skulle vi lige pakke ud alle vores... Så skulle vi lige pakke alle vores ting ud og se hele sommerhuset og sådan, og så... Det, så der er faktisk ikke sket så meget ting, men... Jeg opdaterer vi på et eller andet tidspunkt. Så har jeg siddet lidt ved min iPad, og jeg har spillet nogle spil og sådan, brætspil og sådan noget, trivial har vi spillet og sådan, så. Og så skal jeg tage og se en serie og redigere den her vlog, og så lægge den ud, og så se en serie, og så det her, det er bare en afslutning, så hvis du godt kunne lide at se med den her vlog her, dag 1 i Sverige, så må du gerne like den og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi igen i morgen. Hej hej.